watch the breakdown. Altså, jeg er Magnus Kofod, midtbanespiller for FC Nordsjælland. Og Martin Frese her, wingback og back. Og vi vil gerne gå igennem breakdown for kampen mod FC Midtjylland. Og det vi har haft fokus på i kampen her mod Midtjylland, det var at komme lidt tilbage efter 4 kampe uden nogen mål. Så det var vigtigt, at vi havde et offensivt udtryk og kunne komme frem og skabe en masse chancer. Man kan sige, det formåede vi. Dog gik det ikke helt lige så godt i den anden ende, og 6 mål er selvfølgelig ikke i orden. Men vi vil prøve at gå lidt mere i dybden med nogle af de situationer og forklare lidt mere om det. Ja, og selvfølgelig så hjalp det heller ikke vores taktik, at vi fik en mand smidt ud efter 10 minutter. Men det er hvad der sker i fodbold. Men alligevel vi kom tilbage, lavede 2 mål med 10 mand, og ja, fik sat et okay udtryk på kampen. Ja, og det er egentlig det, vi kan starte med her, som er det første klip, vi har at vise. Vi har lige skruet til 1-0 på det her tidspunkt, og det her det er situationen, der fører op til straffesparket. Starter med at kunne spille igennem vores hold, kommer ud bredt, hvor vi egentlig har en god pressituation, men hvor vi simpelthen ikke får sat os nok igennem. Og så skaber noget plads på ydersiden, og et dumt duel, som så fører til straffesparket. Og hvis vi lige får spolet tilbage og kan gå lidt mere i dybden, så kan vi starte helt fra top af her, hvor vi har aftalt, at vi går en lille smule længere tilbage. Dog har vi stadig fokus på, at vi stopper her, Birk. At Scholz, som vi har her med bolden. Det er meget vigtigt, at vi lukker hans rigtig dygtige højre ben ned. Og det skal vi gøre ved, at Isaac han lige træder et skridt længere ind i banen og går på den her vej. Så vi ligesom får lukket det rum ind i midtbanen, som er det vigtigste. Og så kan vi få dør til at gå op på deres bak, hvis de spiller bredt. Men det formår vi ikke rigtig at gøre i den her situation, og derfor så kan Scholz føre bolden frem og spille den ind centralt. Og så kan vi så se, at han får lov til at føre bolden lidt for langt frem og finder en aflevering ind imellem vores hold, hvor både mig og Ulrik måske skal gå en lille smule hårdere på. Men så kan vi måske lige stoppe den her omkring, hvor vi ser, at Dio kommer rigtig, rigtig godt op i et pres hernede fra og skubber hurtigt op og får lukket ham ind i banen. Og så har vi egentlig næsten, vi sætter det hele med her, en 4-mod-1 situation ender det med at blive, hvor vi simpelthen ikke er hårde nok. Kamal skal måske træde en lille smule ind i banen her og dobbeltpresse. Jeg skal gå en lille smule hårdere til, når Joel på et tidspunkt her om lidt fører bolden ind. Og så tror jeg, hvis Dams han har glemt de sidste par styrkepas, vi har haft med noget overkrop, og bliver væltet af Joel. Så den del skal i hvert fald være bedre. Så skal vi som sagt være stærkere herinde. Og så hvis du stopper den her, Birk, når vi ligger med 2 midtbanespillere, som vi gør i den formation, vi gør nu, så kommer der til at være meget plads på siderummene herude, når de får lov til at vende spillet til Evander. Og det er ligesom der, at pladsen kommer, når de får vendt den ind gennem vores hold. Og så som sagt, så skal vi så være stærkere heroppe i duellen med Maxwell og Andersson. Der satser han, og det må vi ikke gøre på det her niveau. Så vender han af på ham, og det skaber så den farlige situation, som vi i mange situationer kunne have afværet før. Det ender helt hernede. Ja, og så bolden her, som han prøver at læse, men mistimer fuldkommen, og så ender det så ud i et skub i ryg, slag i hovedet, hvad end man vil kalde det, inde i feltet, og det ender så med et rødt kort og et straffespark, og det ændrer selvfølgelig kampbilledet en hel del. Ja, her kommer vi så til andet klip, hvor vi formår at score vores første mål i undertal. Hvis vi kører den her, så kan vi se, hvad der sker. Hvor vi får erobret bold herude i siden. Jeg ved ikke, hvem det er. Det er godt lavet. Det er Kuf, der kommer ind og prikker den. Spiller ind på Dams. Der er diagonalt over til Kamal, og så har vi den her situation, hvor vi ønsker at få Kamal i, hvor han kommer op i fart 1 mod 1, og ja, det er svært for forspillerne at gøre noget, når han kommer i den situation der. Hvis vi går tilbage og kigger på klippet. Så hvis vi stopper her, så får vi en erobring her, og hvor Kamal han står i en god position her omkring vinkel. Han er klar til at komme ned her omkring og cover, hvis vi skal ende med at tabe bolden og tabe duellen. Så han er klar til at komme ned under og være klar til spilvendingen. Og han er klar, som vi ser, til at køre omstillingen, fordi at, der er et kæmpe mellemrum for Shevchenko op til ham.
Og når vi kan få ham i de her situationer, så er det perfekt for os, fordi han har den speed, han har de kvaliteter, han har. Så ser vi her, at Dams han får den på midten, og får vendt godt af, og spiller den frem til Kamal helt perfekt. Og hvis du stopper den her, Birk, det er Dams, han vinder, så skaber den et stort plads til Kamal, og han får bolden i fødderne. Og det er det, vi har trænet på i mange uger nu, at sætte Kamal op i sådan nogle situationer, og de andre hurtige kanter, vi har. Det, han har det her store rum her, 1 mod 1, det gør, at han er svær at dække op, fordi han er så hurtig, og han har de skills, han har. Så hvis vi prøver at lade den køre her videre, så kan vi se, hvor svært det er for forsvarsspillerne at gøre noget. Ja, og det er de her situationer, vi gerne vil have ham i, hvor han er 1 mod 1 og har den fart, han har. Så det er svært for forsvarsspillerne at gøre noget, og så er det selvfølgelig en klasse afslutning af ham, og en fantastisk julescene, hvis vi kan nå at få den med. Det er ren og skær tryllekunst fra Kamalin Soleimana, der laver 2 mål. Selvom det er undertaget, så er de Third clip. Tredje klip her, som vi starter ud med. Det handler lidt om vores positioner i det defensive. Og hvordan vi ligesom løser det med en mand mindre. Og hvilke positioner vi gerne vil have, og hvilke udfordringer det kan give os, når vi stiller op, som vi gør. Så hvis du lige lader den rulle en lille smule, Birk, indtil de kan juste på bolden, så synes jeg, der er nogle meget tydelige positioner, hvis du stopper den her. Hvordan vi stiller op i en 4, hvis vi lige kan tegne. En 4, og så en 3-mands midtbane, og de 2 angriber heroppe, som vi godt kan kalde for juletræet uden toppen og stjernen. Men det er jo klart, at med sådan en formation, så kommer der, altså Hossein har plads herude. Og det er det, som ligesom var den case med, hvordan vi skulle lukke det. Og hvis du så lader klippet køre videre her, Birk. Og vi snakker rigtig meget om at lukke af centralt, og ikke lade dem spille ind i de små mellemrum. Og det betyder Birk, stop lige her, Birk. Ja, vi får så heldigvis lige sætte fokus på igen, ikke? For at vende den bagud, lukke centralt. Og så som sagt, når vi ligger kun med 3 på midtbanen, så kommer der en masse plads ude på siden, som Dalhente har her. Og så kommer de farlige indlæg, hvor Midtjylland skaber chancer. Og i den her kamp spiller de så med en Ronny Schwarz på 9'eren, men hvis der havde været en Kappa, så havde det været en endnu farligere mulighed. Så hvis vi kan gå lidt mere i dybden med det klip og snakke lidt om vores positioner, så er det selvfølgelig snakke om, at vi vil gerne lægge et pres, men vi skal selvfølgelig også være realistiske i forhold til, hvor højt vi kan gå, uden at skabe for mange rum. Få lukket midtbanen ned her, fint. Og så snakker vi så om her, at hvis du stopper den, når vi lige spiller ud på Dalhente her. Tak, Birk. Nu har vi så en case, der hedder, hvem skal gå på Dalhente, for selvfølgelig skal der pres på boldholderen. Så er spørgsmålet, skal det være Jakse som midtbane, der går ud, eller skal det være, jeg tror det er Maxwell, vi har her på højre bakken. Og det vigtigste, det er jo egentlig teorien, at der er pres på boldholderen. Men det vi snakker om, det er, at vi vil gerne holde vores 4-bakkæde, som vi har hernede, intakt. Og så er det Jakse, der skal på. Og selvfølgelig kan vi ikke nå at sprinte ud hver gang. Vi kan i hvert fald nå at stresse ham nok til, at det ikke bliver et kvalitetsindlæg. Fordi at hvis du kigger herind på center, der har de altså 3 mand, der ligger klar på et indlæg, som kan blive en rigtig, rigtig farlig situation. Så det er i hvert fald en af de udfordringer, vi oplevede. Når Dalhente har den her position her, som han har, når den ikke er højere, så vil vi meget gerne have vores centrale med til at kunne komme ud og tage det her, løbe ud og lægge pres på ham. Hvis vi siger, at Dalhente var oppe på sidste linje her, hvis han har stået her, så ville det være Maxwell, der skulle gå ud og tage den. Og det fik vi så også, vi fik ordnet det i pausen, hvor vi fik lavet nogle taktiske ændringer, og at vi fik styr på de ting. Så det hjælper os i hvert fald meget at komme ind i pausen og fik styr på de ting der. Her på det 4. klip ser vi et godt eksempel på, hvordan vi kunne lukke deres indlæg ned. Vi starter her med et godt løb for Jakse, et godt presløb her med intensitet. Får lukket godt af. Godt arbejde, Isaac, der lukker midtbanen også. Ja, Jakse falder ned igen. Den bliver så vendt over modsat, hvor Dams han får lukket en linje ind mod midten. Og så stopper den her, Birk. Hvor vi har nogle gode positioner. I det, at Joel Andersen han ikke er på sidste linje, og han står her. Så er det godt, at Ivan han holder linjen hernede og er klar på bolden, som kan gå foran ham ned i dybden til halvrummet. Og vigtigt her, at Dio han kommer ud hurtigt i pres og sørger for, at de kan stå et tidligt indlæg. Og så hvis du lader den køre videre, Birk. Jeg ved ikke, om du kan stoppe den lige, når Dio kommer ud i godt pres her og får stoppet det vigtige indlæg her, som kan ende med at blive farligt.
Så det er en meget vigtig rolle, Liv har her. Og selvfølgelig også vigtigt, at vores angriber her, Isaac, kunne måske godt have været lidt længere ned her. Og Dams klar på, hvis de skulle vente den ind her, klar til at komme i dobbeltpres sammen med Kofær. Måske kunne stjæle en bold her, så køre en opstilling til Isaac 1 mod 1 her. Og vi har en masse plads. Det var de chancer, vi kunne håbe på at få, når vi er 10 mod 11. Ja, så er vi nået til klip nummer 5, som så er deres 3-2 mål. Hvis vi lige skal køre den igennem, så snakker vi om det her med at løse de situationer ude på siden, som vi har gjort fint i det tidligere klip. Her er der så en lidt mindre god situation. De får lov til lige at vende spillet en lille smule frem og tilbage. Og jeg tror, de vender den tilbage igen, så vidt jeg husker. Ellers fint pres på de forreste. Og så kommer den herud. Og vi får egentlig faldet fint tilbage. Og så en bold på ydersiden. Og der skal vi være bedre til at dække af. Og så ender den lige på pletten til Drejer, der kan lægge den pænt af til Onyeka og få kølet den over i det lange hjørne. Vi står egentlig nogenlunde fint i vores organisation her. Og så hvis du lige stopper den her, Birk, der efter Evander får spillet bolden herind til Andersson og tager løbet ind her, så trækker det både Jakse og Frese ind, da de bliver nødt til at følge det dybe løb, og så skaber det så plads på ydersiden, fordi både Frese bliver nødt til at falde ind og Jakse falder ind, og så kommer den her plads herude til Magdal hente, og det er det, som Midtjylland udnytter rigtig godt her. Ja, og hvis du kører videre, Birk, her, så kan vi se, at vi har egentlig okay styr på det her, men hvis du stopper her, Birk, så skal jeg selvfølgelig være klar på den her bold. Der er ikke nogen fare her omkring, der er ikke nogen spiller i ryggen på mig, så jeg skal være herude og klar til at stoppe det her indlæg her noget tidligere. Min position er for ringe her, i det der ikke er nogen bagved mig. Jeg har ikke noget at frygte bagved mig. Kofær er også i en fin position, hvis Andersen skulle tage det her løb hernede. Så jeg skal være herude og være klar til at stoppe indlægget. Ja, hvis vi så lige kan putte lidt ekstra på, så det der er vigtigt herinde, det er jo, at rollen for vores midterforsvar, det er jo bolden ikke må komme imellem, man kan sige Pete og Maxwell her. Det her rum her skal dækkes for den flade aflevering, og så er det midtbanen, der skal sørge for det cutback her, hvor vi ser det Drejer, der kommer til at modtage den lige om lidt. Og der er det, da jeg som sekser er ude, og Jakse også er ude og hjælpe til herude, så er det vigtigt, at vi får Dio ned i en god position her, og får lukket af for den mulighed ind. Ja, og så er der også lige lidt på Isaacs position her. Han står egentlig fint her nu, men han skal være klar på, han står faktisk side om side med Onyeka nu her, og det er Onyeka, der ender med at score det her mål. I det indlægget bliver smidt ind over, som vi kan se lidt, der Isaac han står og sover lidt, og Onyeka stjæler lige 2-3 meter her, og så får han så et frit skud her fra kanten af feltet, som vi måske godt har kunne blokere lidt bedre, hvis vi har været lidt mere vågne, men det kan I se, når billedet kører nu her. Og så hvis du stopper her, der skal Dio selvfølgelig, som vi snakkede om lige før, han skal være meget tættere på at være klar til at enten at bryde bolden første gang, når indlægget kommer ind, eller så i hvert fald være tæt på ham, så han ikke får det her nemme aflæg til Onyeka. Og så skal Isaac selvfølgelig være klar her til at eventuelt kunne gå ind og prikke til bolden, og i hvert fald sørge for, at han ikke får verdens letteste skud lige for kanten af feltet. Og så noget af det, vi har snakket om længe, det er det der med ikke at være bange for bolden. Så det, man skal kunne forvente af hinanden, specielt på det her niveau, det er, at når man så går ud for at blokere bolden, så er det utrolig vigtigt, at man ikke vender ryggen til. Man stiller sig, og så tager man imod, hvad end der kommer flyvende af bold. Og der får de jo desværre vendt ryggen en lille smule til, og får ikke rigtig hjulpet Pete med at få dækket hele målet, og så kommer der en smule plads. Så selvom vi befinder os i sådan en situation her, så synes jeg stadig også godt, at vi kan løse den endnu bedre. Ja, og som I så kan se her på aflægget, så hopper de jo og vender ryggen til, og det giver så muligheden, hvis du lige står på sparket her, Birk. Der. Det giver så muligheden for, ligesom man kan køle den udenom de jo herover. Så der er det vigtigt, at han egentlig bare bliver stående så tæt på han kan, får lukket den lange vinkel, og bare stiller sig med hænderne på ryggen og tager imod det skud, som Onyeka kommer med. Ja, hvis vi lige skal runde lidt af på hele den her breakdown, så kan vi sige, at det var en målrig affære. Det var dejligt at score 3 mål selv, men der er mange ting, der stadig godt kan forbedres defensivt, og måder,
vi kan undgå at komme i de her situationer, som vi kommer i. Men det er jo nogle af de ting, vi skal tage med os frem mod næste kamp i hjemmebane mod AGF. Ja, og nu kan man sige, nu har vi prøvet at spille med 10 mand i 80 minutter. Det er ikke det nemmeste, men det kan ske i enhver fodboldkamp, så man skal være forberedt på det hver gang. Og nu har vi prøvet det, og nu er jeg helt sikker på, at vi står stærkere næste gang det sker. Og ja, nu glæder vi os bare og ser frem til kampen på onsdag mod... er det onsdag eller torsdag? Det er onsdag. Er det onsdag? Ja. Ja, og så ser vi bare fremad og ser kamp. Jeg er træt. Du kan godt lige fyre den lige af. Kom så. Ja, nu ser vi fremad og glæder os til at spille kamp igen på onsdag mod AGF, hvor vi bare skal bounce back og give alt, hvad vi har. Og så skal vi nok sørge for de 3 point med hjem. Og vi glæder os til at se jer alle sammen på tribunen deroppe, og så skal vi gøre alt for at få de 3 point.